I Skærup Zoo har de ansatte glædet sig til at skulle åbne op for en ny sæson. Folk har jo gået en hel vinter og ventet på at komme ud, så foråret er jo en rigtig god tid, og det er rigtig vigtigt med de her helligdage for os. Det betyder rigtig meget for at komme godt i gang. Så selvfølgelig er påsken meget vigtig. Helt sikkert. Så kom covid-19-krisen, og den har udsat sæsonåbningen. Men arbejdet med dyrene er den samme. Det er jo på mange måder en skrækkelig tid. Man kan jo sige, at vi går her i vores egen lille lukkede verden i øjeblikket og laver alle de ting, som vi plejer at gøre. Vi passer vores dyr og fodring, aktivering og rengøring, så de får den hverdag, de plejer at have. Så på den måde er vores verden jo fuldstændig, som den plejer at være. Og det er jo en fantastisk tid, det forår, der er så mange dyreunger, så mange positive ting at være, når man er dyrepasset lige nu. Men så har man jo stadigvæk den der kæmpe store knude i maven for, hvordan kommer vi ud på den anden side af det her. Fordi vi har jo stadigvæk dyrepassere på arbejde, som skal have deres lønninger. Vi har varme i vores stalledas, og det skal jo stadigvæk være. Og vi har jo nogle dyr, som skal have noget specielt fod, og det koster bare penge. Så man, lige nu har vi jo ingen indtægter, så selvfølgelig går man lidt med en knude i maven over, hvordan man kommer ud på den anden side, og hvor længe vi skal være lukket ned. For medindehaver Carina Skov er tankerne på, hvor længe de har økonomi til, at alle dyrene kan få mad. Så lige nu her et par måneder, men nu håber vi jo på den her regeringens hjælpepakke, den kan gøre noget for os. Jeg har ikke helt, hvor meget vi kan få ud af den, men det er helt klart, at det er en lettelse, at den er kommet, og det er vi utroligt glade for, og håber på, at den kan hjælpe os, så vi kommer godt ud. Jeg tror på, at vi skal nok klare den et par måneder, hvis det er især med den her hjælpepakke nu. Og især også, fordi vi har faktisk rigtig mange mennesker, som har ringet til os og sagt, at vi vil gerne støtte op om det her og køber årskort på forhånd nu og også går ind og sponserer noget ved dyrene. Så på den måde håber og tror jeg på, at det kan vi, men jo rigtig, rigtig gerne åbne for. Også fordi vi har jo faktisk en meget kort periode til at tjene vores penge i. Det bliver jo vinter igen, og vi skal jo have en buffer op og køre, så vi kan klare os i den tid, vi har lukket igen. Så selvfølgelig er vi presset, og vi vil rigtig, rigtig gerne i gang. Hvis krisen trækker ud over de 2 måneder, det tør Carina ikke tænke på. Altså den tanke tør jeg slet ikke tænke. Jeg håber og tror på, at vi kommer i gang noget før. Altså det er jo ude alt, hvad vi har, og man kan håbe på, at det er det, der gør, at man så kan få lov at åbne lidt, og folk kan gå rundt. Selvfølgelig skal det være forsvarligt, og det er jo selvfølgelig skal det være det. Men hvis det strækker sig ind midt på sommeren, så tør jeg næsten ikke tænke på.